Vi har fået opgaven at lave de støbte undergulve på Trackman i Hørsholm. De skal have et nyt domicil på 12.000 kvadratmeter. Vi har i huset forskellige funktioner. Det vil så sige, at undergulvene skal kunne noget forskelligt. Vi har almindelig opretning af huldæk, vi har gulvvarmesystemer og vi har trinlydstemmende systemer. Og så har vi nogle områder, hvor det kræves en meget høj isoleringsværdi i undergulvene. Vi var ret tidligt inde i projektet, det vil så sige, at jeg havde en meget tæt dialog med arkitekten og rådgiverne om, hvilke produkter egner sig bedst. Og der er ikke nogen tvivl om, at de produkter, som er bygget ind i det her hus, er de bedste materialer, der findes på markedet. Og der må vi med til at vælge og finde de gode løsninger. Det, der gjorde den her opgave spændende, var, at der var så mange forskellige gulvopbygninger, fordi at det kræver nogle forskellige kompetencer. De forskellige funktionskrav, der er i huset, ligger godt til os, fordi at vi netop kan udføre alle typer undergulve.